har betroet dig den hemmelighed om den have. Au. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Åh nej, det må være stage 4 af udflipningen. Flippen kommer rent faktisk ud. Wow, hun ser flippet ud. Uh-oh. Jeg siger Helle for begge. Jeg har allerede sagt. Bænken er min. Helle. Venner, I må droppe det der helleri. Det er for stressende. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Det her er min skyld, tænker jeg. Jeg må have de udflippede flippet ind igen.